Velkommen til noget Battlefield sammen med en kammerat, som hedder Kosh, som ikke gider at sige noget lige nu, åbenbart. Sige noget, Kosh. Ikke over, Jagal! Ja, sådan der. Han er her. Jesus. Hvad fanden er det for en ting, der var... Nå, jeg kan med det. Det er mig. Ja, det er lige sgu lige en pik. Det er lige sgu lige en pik. Ja, og som jeg allerede har fundet ud af, er han lidt mærkelig. Ja, og du luk. Ja, det gør jeg også. Heads up. Enemy soldier, due east. Er du ikke... Var det dig, der skød mig ned? Og så flyver du lige ind i bålet, og så bare lige rammer. Duk. Nej, jeg fløj ind i dig. Så står der Ja, bare kun en kill in action. Du ramte også broen, og så bouncede dit fly sådan lige så stille tilbage. Are you ready for noget helikopter mod helikopter? Amen, for helvede. Helvede da. Ah, godt. Hallo, du kan skifte over på vores team. Der er plads. Jeg kan mange ting. Come on. Hvem er det her? Hvem er det her? Hvem er det her? Hvem er det her? Kom on, gør lige Frederik. Kom on. Come on. Og dig der derude. Du skal dø. Nu bliver du sgu ned for en. Hvorfor? Jeg skyder missiler efter dig. Nå, nej, altså dig i helikopteren? Ja. Og der skyder du på ned. Flyver ind i hvad du gør. Har jeg lagt noget fast på dig? Skyd nu for helvede! Hvorfor skyder den ikke? Ah, det er dig! Nej, du er ikke i flyet, hvad sker der? Hopper du ikke lige over på det andet team? Du vil ikke have så stor modstand. Hvad? Du vil ikke have så meget modstand. Nej, jeg vil bare gerne være på samme hold som dig. Ja, det er godt. We have control of the objective Bravo. Jo, hvis du kommer over på mit team, så kan vi lave den der med flyveren og hvor du flyver rundt i en lille pøl, så er jeg engineer. Kom on. Der er engineer. Nej, det er dig i flyet, det er dig i flyet. Gå væk med dig. We've lost control. Objective gone. Hopper ud af min lille pøl, for jeg gider ikke det der. No! Pis farlig du er. Nej! Nej, jeg tror du fløj efter mig. Jeg er død. Jeg står hernede. Nej, du skulle op i det der fly, er du ikke? Nej, nu er jeg et andet fly. Det er jo bare perfekt, ja. Jeg ikke det. Kæft. Jeg så fast inde under en bro. Jeg har været kraftigt den her at se, men hold kæft, hvor var det godt ramt mig. Jamen nu kom ud, jeg kæmper med den her bro, jeg kan ikke komme ud. Sådan der. We've lost objective Bravo. Медпакет возьми! What happened? Jeg dør nu. Det kommer lige over på dit team. Ja, jeg døde også. You dumb. Kan du komme over på mit team? Ja, jeg er oppe på dit team. Okay, fuck, jo, det var ikke. Fuck her right in the pussy. Jeg er i helikopteren. Fuck around på sig. Jeg er i helikopteren. Jeg kommer over på taberholdet. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Hvad du laver? Jeg er kommet over på taberholdet nu jo. Det er lige mig. We have all them bitches over here. That's why we lose. Altså, vi skal over og tage den der. Vi skal over og tage toget. Fly mig over til toget, så tager jeg det. Så tager jeg toget. Jeg tager det bagfra. Hey, Bjarne! Bjarne, hvad? Hedder han det? Hvad? Hedder han Bjarne? Nej, jeg aner sgu ikke, hvad han hedder. Er du sikker på, at han ikke hedder Bjarne? Det kan godt være. Jeg døde. Hvordan kan du dø? Det ved jeg ikke. Du er inde i helikopteren. Jeg døde med, ikke, jeg døde bare.
Pas på! Der er nogen, der skyder efter dig. Jeg kommer ind i helikopteren nu. Shoot it! Det gør jeg, men du flyver sådan, så jeg ikke rigtig kan. Nå, den er død. Kan du flyve mig op til toget? Objective Alpha is now under. Wow, de skyder missiler. Flyve mig over til toget. Kom så. Der! Han der er herovre. Det var bare perfekt, Frederik, det her. Hvad fanden er det der? No, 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 no. Be advised, we have neutralized objective Echo. Jeg har virkelig brug for hjælp herovre, Frederik. Jamen det, jeg kan ikke gøre noget, fordi de har den der til helikopteren. Kom med en tank eller et eller andet. Det kan jeg sgu da ikke, når jeg stadigvæk har helikopteren. Gør noget! Det er det, jeg kunne gøre. Ses. Be advised, we've lost objective Bravo. Ah, fuck! Jeg var lige ved at kaste Sevilla ned på deres tanks, den der skyder helikopteren ned. Jeg var så tæt på. Jeg var så fucking tæt på at skyde den der ned, mand. Det er ordentligt syg swag. Jeg har den der missil, der skyder missiler fra luften. Så skyder dem henover. Så ved med, du er herovre. Holy shit. Jeg skyder efter deres ting nu. Yes, yes. Jeg skyder efter den nu. Nej, pis. Nej, jeg siger, jeg skyder efter den nu. Jamen, jeg skød dræbt den. Nå, du har dræbt. Jeg har dræbt den. Vil du have den der skyder missiler? Nej, det er fint nok. Det er dejligt. Det er bare smag. Nej, jeg er en lortet ting. Nej, jeg er en lortet ting. Men den er fin. Kan jeg gøre det? Kan jeg gøre det? Kan jeg gøre det? Kan jeg gøre det? Pisse, det kunne jeg ikke. Du siger bare, når jeg skal nakke, ikke? Jo. Skal jeg bulke? Du hygger dig bare. Sig hej. Skal jeg sige hej? Hej. Dag. Du er fræk. Tak. Sig det med øvre, det er ikke. Det kommer så tæt. Fuldstændig. Kom her, helikopter. Hvad? Jetfly. Kom. Det var sejt med dig. Yes, jeg fik en tank. Jeg fik en tank. Det der, det kan jeg ikke lide, det der. Åh, det er noget. Listen up. We've just neutralized objective Alpha. Siger bare, hvis der er noget, jeg skal nakke, ikke, fad? See ya, bitch. To be advised, we have taken control of objective Alpha. Hvordan kunne han ikke døre den der? Because I got all them bitches. Hvad man? Ja. De har den der, har de ikke? Ikke nu. Hold nu kæft. Hvor er de henne? Jeg rammer aldrig nogen. Objective Echo is lost. Ej, jeg bliver skudt på, Frederik. Jeg kommer.
Der er helikopter over mig. Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. Nå, den tror den styrter nu. Nej, det gør den ikke. Hjælp mig! Ja, jeg er på vej, jeg er på vej. Op, Der jeg er har den den. Den er nede. Nak den der tank der. Tank? Her. There's an enemy anti-helicopter north of your position. Yes! Fik tank. Du skal regne med, nu vil de gerne nakke mig på et eller andet tidspunkt. Wow. De attacker mig igen. Frederik! Ja. Han har et eller andet shit på, han er... Det er det. Jeg har 7 kills! Det er de fleste kills, jeg nogensinde har fået. Ej, okay. Altså, jeg kan virkelig ikke gøre noget her. Jeg laver redeploy. Ja. Og sådan gør jeg det, mand. Suicide. Hvad så? Kom så. Har vi ikke et eller andet? Bare et eller andet. Du får ikke lov til at få den. Fuck, hvor jeg altså også bare hader det store jetfly der. Det er simpelthen så kedeligt at flyve. Ej, men for helvede. Yes! Ja, det kan godt være, det ser lidt mærkeligt, at jeg bare lader Suicide hele tiden, men det er fordi, at når jeg ikke får noget, der er godt, så er der kommet. Så bliver jeg gal. Så bliver jeg bare gal, og det giver jeg bare ikke. Find mig i. Kraft, det vil godt have et eller andet jetfly eller et eller andet. Jeg har et jetfly. Skal jeg lande det? Hvad? Jeg har et jetfly. Skal jeg lande det? Kan du lande det? Selvfølgelig kan jeg det. Det vil jeg se, før jeg tror det. Det vil jeg se, før jeg tror det. Lander derovre ved vores base, ikke? Okay. Lander det bare 0. Det gør. Værsgo, et stykke jetfly. Værsgo have et stykke helikopter. Jamen tak. Så du sagde, at jeg ikke kunne lande en jetfly. Ja, du var heldig. Hold nu kæft. Han er efter mig, ham der. Der er nogen efter mig. Hjælp mig. Ja, han er virkelig efter mig, ham der. Objective Bravo has just been neutralized. Jeg går ned. Kan du finde ud af at flyve det store jetfly der? Nej. Men jeg er ikke død. Just south of where you are. Hvad er det han laver? Hvorfor må jeg ikke skyde ham? Dø nu. Der! Sådan det der. er så dejligt, den her. Have eyes on hostile tank. Just west of your position. Der er sådan en ond helikopter herovre. Kan du ikke lige nakke ham? Nå, han bliver skudt ned.
advised, we have lost objective Charlie. Og der er galt et hul i vejen, der er her. Galt, vi bliver skudt ned herovre. Jeg sidder fast i et hul i vejen. Fanden kommer... Ja. Sindssygt de der skud, de er fede, mand. De der lyde, der kommer. Det er længe siden du har spillet Battlefield, hva'? Ja. Savner du det? Frederik? Ja. Savner du det? Ja, det kan, hvad? Det kan diskuteres eller hvad? Ja, det vil jeg sige. Be advised, we have lost objective Charlie. Nej, jeg prøver at køre nogen ned nu. Du prøver at køre nogen ned med de der hurtige små biler. Og det skal nok gå. Det Kan du så ikke lige hente mig? Hvor er du? Jeg kører rundt i en tank. En tank? Altså, du har en tank, og så vil du køre rundt med mig i en bil? Ja. Okay. Jeg er ved C. Jeg kører mig op og... vil du have min tank? Nej. Jeg tager faktisk bare de helikopteren, der lige er her. Fuck, hvor er han dum! Fuck! Hej! Skal du med? Eller vil du køre? Vil du med min? Din helikopter? Ja. Jeg er ikke ingeniør. Så skal jeg lige skifte ingeniør. Skifte lige klart. Ingeniør. Nu spawnede jeg så heller ikke på dig. Kan du komme over og hente mig på spawn? Ja, men jeg har virkelig brug for, at du kommer nu. Så rigtig pløjer jeg. Bare hold dig op, ikke? Er du... Jeg kan bare se, at du flyver rundt. Don't go down. Det er nu, Kås. Hvad? Ramte du stenen, eller hvad? Nå nej. Sådan, han nåede ikke at få sin tank. Eller der er en little bird mere herovre. Vil du have den? Hej, tak. Frederik. Jeg er her. Det var tæt på. Nej. Hvad nu? Nej. Fuck, hvor er det lækker, mand. Lægger det? Lidt nogle gange. Jeg lægger ikke. Så får jeg disable shadowplay, så kan du bare ikke optage. Hvad, der er flået henover mig? Ja. For det? Fordi det er sjovt. Okay, jeg vil lige... Listen up. Objective Foxtrot have been neutralized. Det er ærlig nitro-serveren, den findes ikke med. Gør den ikke? Nej. Jo, men den er helt tom. Synes du ikke, det er ærgerligt? Jo. Pisse er jo lidt, mand. Pisse er ærgerligt, men det er pissefrækt. Er det ikke rigtigt? Jo, det er mega frækt. Fuldstændig. Jeg får rigtig boner på, når du siger det der. Ja. Fuldstændig. Ligesom når jeg går over togskælen. Okay. Kan du stære? Nej, hvad laver jeg? Det ved jeg ikke. Knipper en ged. Nej, tak. Hvad skal jeg bruge heat
heat-seeked missiler på den der Little Bird, eller skal jeg bruge det der laser guide? Hvad sagde du, det hed? Heat. Ja. Heat. Skal jeg bruge dem, der søger efter varme? Hvad? Ja, bare brug dem. Eller skal jeg bruge dem, der hedder... Eller skal jeg bruge dem, der hedder laser guided? Det må du sgu se med. Altså, dem heat seed, de er bedre, synes jeg. Hvad gør laser guided? Hvad? Hvad gør laser guided missiler? Det er sådan, hvor du selv skal styre låget. Objective Bravo has been neutralized. We now have control. Ja, og jeg laver ikke. For helvede. Det ved jeg ikke. Det er vildt, når du siger det der, Frederik. Ja. Dag. Det var meget pinligt, det der. Aha. Det ligger på YouTube nu. Hej. Hvad gør det der? Hvad det ikke? Det er det, der hedder kræve ud. Har du noget redigeringsprogram? Ja. Nej. Det har jeg ikke givet dig endnu. Objective Alpha is neutralized. Hvad er det bare for William? Men jeg vil gerne give dig et. Nå, ja. Ah, fuck. Ja, det skal I så også lige vide. Hvis det bliver lortereagering, så er det fordi, det er første gang, jeg reagerer i en video. Eller så faktisk laver en video. Ej, der er faktisk der er noget som en, der hedder Willy, men det finder jeg nok også ud af Call of Duty og sådan noget. Så prøv så at lave videoer om William. Willy? Ja, William, han vil jo gerne lave street pranks. Ja, han vil rigtig gerne lave nogle pranks-videoer. Så skal han have fat i bedre kamera i hvert fald. Han vil købe Canon. Ja, det er godt for ham, men det skal være godt, ikke? Du skal have Spinalflix for det street pranks. Ja. Det er også det, han køber. Ja. Ja. William, han siger så meget. Nej, okay. Lad mig nu få dig på fucking kornet, mand. Ja, så skal det være. Der, ja. Spotted an enemy soldier west of you. Nej! Sådan flyver jeg, nej. Skyd nu, har jeg ikke flere missiler, kom nu! Det er bare dårlig timing, det der. Be advised, we've taken objective Alpha. Fuck, det er så lang tid for den her fucking Little Bird at få missiler. Frederik, redde mig. De er ledige imod mig. Hvor er det? Det er sådan nogle fly, der flyver rundt. Hvor er du? Jeg er højt op i luften. Jeg er Stærkt talt. rigtig langt nede på jorden. Jeg er fucker højt op lige nu. Jeg prøver bare at flyve helt op til toppen af det værste. Af mappet. Der er sprængende i luften der. Fik du chok? Nej, det var bare det fint, man plejer, når den var toget, de kører. Så plejer at springe i luften, hvis du hopper over der. Det er lidt svært at forklare. Det er sgu ikke hørt om. Fuck, det er missiler. Få nu bare nogle fucking missiler. Jeg prøver ikke at føle lige ned imod dig. Skal jeg samle op? Hvad? Er du med? Ja, tak. Du kan få lov til at flyve. Hey, hvad med mig? Sådan der.
Når du først er væk med din røg, ikke, så dør du. Hvad? Det var lige den der bum bum. Hang on, I need a ride. Oh, shit. Yay. Oh, Zach. Yay, rockets. Listen up. We have just neutralized objective Foxtrot. Vi skal have 2 engineers på den her, det kunne være cool. Bare sidde og bare repair din helikopter hele tiden. Unstoppable. Vi skal have Willy med. Jamen, jeg gider ikke Battlefield. Nå, nej. Det er så kedeligt. Jeg kan kun spille Call of Duty. Du er klar til at reparere mig? Nej. Okay. Jo, ja. Op, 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 op. Passer du eddermame på, mand? Jeg kan ikke redde den. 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 Kom nu! Nej, jeg var så tæt på! Åh. Hvordan kan den? Hvor meget liv har den? Den er stadigvæk 49. Hvad sker der for det? Vi tager en tank. Vi tager en tank hver. Tag en tank. Jeg er oppe i et jetfly. For helvede. Skal jeg lande den? Nej. Jeg er lige her. Jeg lander nu. Hvad? Jeg lander nu. Du skal ikke bare hoppe ud af den, for så springer ham der den. Du skal ikke bare hoppe ud. Vil du have den? Ja, men prøv at se ham der i tanken. Okay. Hop ud. Jeg er godt nok blevet god til at lande ting, hva'? Ja, det er utroligt. Hvad? Ja, det er utroligt. Nu blæste du bare en masse røg på mig. Ej, nu går du kraftedeme væk, det kan jeg godt sige dig. Don't go out there, soldier. Get back into the AO. Hvorfor er det bare kun mod mig? Er de alle sammen mod dig? Don't go out there, soldier. Get back into the AO. Lad være! Spotted a hostile aircraft south of your position. Objective Alpha has been lost. Don't go out there, soldier. Get back into the AO. Var Fuck, jeg fuldstændig spillede med stille. en gang med Fisken og Mikkel BP her i Battlefield, ikke? Fuck, de er bare syge til det. De går bare rundt og capture flags hele tiden. Hvem? Fuck, det gik stærkt level. Hvem? Fisken og en anden dansk YouTuber, der hedder Mikkel BP. Eller Cool Express. Altså Coolidge Brothers. Ja. Og en anden. Vildhusvand. Be advised, you've just lost control of objective Charlie. Hvad sker der? Jeg kunne ikke styre den. Vi chapper den her, vi chapper den. Det gælder ikke om hvem. Conquest, hvad er det, der gælder om der? Det er bare point, jo. Det gælder om at have flest point, når det banen slutter, ikke? Ja.
dum, mand. Går de bare efter dig alle sammen? Men det er bare alle sammen, mand. Alle sammen. Bare det jetfly, det skal ned. Ja, jeg ramte en til sidst. Jeg var tæt på mig. Tæt på. Tæt på. Sam. Lemmer. Nå, men det var den her gang, hvor vi lige spiller noget Battlefield. Vi kommer til at spille meget anderledes også, tror jeg. Nok. Ja. Mere Battlefield. Det er altid godt. Mere Battlefield og lidt noget... Skriv i comments, skriv i comments, vi skal have Frederik til at spille noget mere Battlefield. Og så skal jeg spille noget CSGO også. Nej. Hvis der er nogen, der er interesseret i det. Jeg ved godt, du hader det. I love it. Så, yes. Så vi ses næste gang. Ja. Hej hej.